Hej og velkommen til nettotrailer.dk. Står du og mangler nye baglygter til din trailer eller blot et lygteglas, så se med her. Hos nettotrailer.dk lærfører vi lygter og lygteglas til stort set alle kendte trailermarker på markedet. Hvis du er i tvivl om, hvilken lygte eller lygteglas, som passer til din trailer, så kan du starte med at gå ud og kigge på dit lygteglas, hvilket fabrikat det er fra. Det her det er en Radix 6400. Radix kører tit og ofte med dette ledningsnet, hvor rød skal til venstre, og grøn skal til højre. Vi har også en multipoint lygte, som er en af de to store fabrikater, der findes. Multipoint kører med et lygte ledningsnet, der ser ud som sådan. Gul skal til venstre, grøn skal til højre. Hvis du er i tvivl om, hvilket lygter eller lygteglas, du skal bruge til netop din trailer, så er du altid velkommen til at ringe til os på 2080 1499, som der er en, der gør nu, eller giv mig en e-mail på info@nettotrailer.dk. Hej hej.